Walk hard, det er min kop. Suchras 05, SG op, jeg vil ikke som dem. Er du så at give mig din bil og din 601 så næste trin vi viser dem 5. Bullet bikini, så trækker vi selv. 690. For det er monkey. Var psykose og trauma i mig, der var koldt, da jeg fik nok af. Jeg føler, der er dæmoner inde i mig, der prøver at overtage. Jeg høj på endrofin, og jeg var lost, havde ikke engang sat en plan. Ligesom hver eneste dag, jeg satser alt, hvad jeg har håber på. Jeg rammer øre til sal, ja. Man var helt cracked up, man var helt ødelagt, så man havde ingenting at sige. Jeg vil bare stack op, skriv på den kontrakt, sag til sønner, hvem er de? Sag til dem, jeg ved hvad de skal blive. Jeg kom fra bunden, så de ved godt, at det er min, ja. Nu er vi back in business, jeg kan ikke spille tid, mig godt at få lyd, og de er alle sammen witness. Quickest til at skrive bare, så jeg ligger i for mig. Ved det er fedt, listen, så bare lidt mellem linerne, ligger hun på. Fuck mod, fuck Kenan, fuck hele KV, knipper hele bundet. Peace out, SG hele vejen.